Hej YouTube. Det er en ny kanal, jeg er ved at starte op her. Jeg har lavet en før, hvis det er sikkert nogen, der ved. Men det var kun med 4 videoer, men så begyndte folk fra min gamle skole at finde mig. Og hvis I nu skriver noget i kommentaren, ikke også? At jeg er grim, eller at jeg er pisse dum at høre på, eller bare flabet og sådan noget. Barnlig og sådan noget. Jeg ved det godt. Altså, det er ikke noget, jeg behøver at minde mig om. Jeg er blevet mobbet igennem det meste af mit liv. Okay? Altså, totalt latterligt, hvis det er. Det gider ikke til at starte nye kanaler på grund af, at den gamle klasse finder mig. Altså, hvis der er nogen af jer fra min gamle klasse, som ser med lige nu, okay? Bare stop alt det der lorte mobning, for jeg gider det ikke. Altså, pisseirriterende, jeg gider gøre det, eller finder en eller anden lav. Pisseirriterende. Men ja. Det var ikke det, film skulle handle om. Det skulle bare handle om, at jeg er ved at starte en ny kanal op, og det bliver nok noget Minecraft, noget Ticket. Ikke så meget Black Ops, eller Call of Duty blandt andet. Battlefield, eller Counter-Strike, eller hvad fanden I ellers skal finde på. Det bliver ikke sådan noget. Det er ikke sådan noget, jeg hygger mig med. Altså, jeg kan bedre lide det der, hvor man sidder og spiller med nogle andre og hygger sig. Jeg synes ikke sådan rigtigt, man hygger sådan, når man sidder med en eller anden. Og så bare sidder og dræber folk. Altså, smager behag også. Men, ja. Jeg kommer nok en Minecraft-serie ud lige om lidt. Og jeg vil forhåbentlig prøve at smide en video ind, så ofte som muligt. Og hvis den her kanal stopper, ikke også? Så lad mig minde mig om det, fordi der er en grund til at stoppe kanalen, hvis det er stopper den, som jeg køber på. Så ja. Men jeg kan i hvert fald fortælle lidt om mig selv. Jeg er 14 år. Jeg bor i Vallensbæk. Hvis I ved, hvor det ligger, det gider jeg ikke til at forklare sig. Kommer sikkert bare en eller anden fan om. Hvis det er, når jeg bliver kendt på et eller andet tidspunkt, der finder den her video. Kommer sikkert bare en eller anden fan. Det er dejligt, også kaffe. Nej, okay. Ikke jeg regner med det, men hvis det nu sker. Der er en grund til, at jeg gider. Jeg står og siger alt muligt private ting. Ja, altså. Jeg går på privat skole efter, at jeg blev mobbet af min gamle klasse. Som jeg har hentydet lidt til nu. Ja, det er bedre videoen. Jeg er så snart færdig med den her. Jeg er god til matematik. Nej, jeg spiller badminton. I går blev jeg klubmester i mixed double. Altid dejligt. Jeg kommer nok til at have den her cap på sådan nogenlunde hver video. Fordi at mit hår, det er bare grimt. Okay, det er overdrivelse. Og så har jeg ikke sat vasker mit hår om aftenen. Så er det nok derfor. Og jeg bruger normalt briller. De er så ikke lige her. De plejer jeg at lægge lige der. Men det ligger ude i køkkenet lige nu. Altså, I skal ikke bare lade være med at se min kanal, fordi jeg bruger briller. For det er jo totalt latterligt, hvis I gør det. Som om. Ja. Men jeg tror heller ikke, det er noget, I vil gøre. Fordi at det er fandme kun mærkelige mennesker, der stopper med at se videoer af en person, fordi han går med briller. Altså. Men det er det, men det er ikke lige der. Så, det var en sidste bid. Ja. Det er en ny kanal. Gider ikke noget hate. Slet ikke med mit udseende. Fordi jeg ved det godt. Jeg er ikke pæn. Men ikke det pæn, skal jeg nok. Og det bliver noget Minecraft noget. Farvel.